det er meget varieret. Det er både eksempler som det, vi har set i Helsingør, hvor at der er var to HK'er, der blev angrebet af en mand med en økse, og så er det også trusler, som ikke decideret giver fysisk vold, men også de trusler, der ikke giver sig udslag i decideret fysisk vold, er meget hårdere for medarbejderne, fordi de så hele tiden går med den der frygt på, jamen, hvornår sker det her? Hvornår er det, jeg bliver angrebet fysisk? Og så har vi sågar set eksempler på, at der er medarbejdere, der sidder på inddrivelsesområdet, var det i det konkrete tilfælde, der faktisk er blevet beskudt i sit eget hjem. Så det er en bred vifte af forskellige former for vold og trusler om vold, og uanset om det er egentlig fysisk vold eller om det er truslen, så har det en meget stor indvirkning på medarbejderne, som bliver meget hårdt ramt af det her, også psykisk.